Få flotte elastiske fuger på ingen tid med Fugemester-sættet. 4 gummispartler, der giver et væld af profiler. Gummispartlerne kan anvendes til alle typer akryl- og silikonefugemasse. Få perfekte fuger over alt i hjemmet. Bliver fugen for bred, vælger du bare en mindre profil og trækker hen over fugen igen. Så nemt. Manglende fuger langs vindueskarme efter blot få minutters arbejde med fugepistoler og fugemestersæt, kan resultatet nydes nu, nemt og hurtigt. Og fugemestersættet kan bruges igen og igen. Ufærdige fodpaneler, bare fug og skrab med den ønskede profil med det kompakte fugemestersæt. Træt af de gamle skyggelister. Giv dem et mere moderne look med fugemestersættet. Lav usynlige overgange i en håndevending. Mangler den sidste finish i det nye køkken? Lav smukke og afrundede profiler med fugemestersættet. Fantastiske resultater hver gang. Med fugemestersættet laver du fuger i 0-20 mm bredde, afrundede eller skrå. Perfekte fuger over alt i hjemmet med fugemestersættet. Praktisk opbevaringsboks medfølger.